Her er en ko, men det er ikke bare en ko, det er en højteknologisk ko, der både er usædvanligt sund og usædvanligt produktiv. Og når vi skal brødføde 9 milliarder mennesker på jordkloden i 2050, får vi brug for langt flere af den slags køer, som vi i Danmark har produceret siden 2008. Køerne her i stallen på AU Forlum er som andre danske køer resultatet af et ret nyt teknologisk gennembrud, nemlig genomisk selektion. Det, der startede gennembruddet, det var sådan en her. Det er en DNA-chip. Og vi kan undersøge 24 dyrs kromosomer direkte ved at anvende en blod- eller en vævsprøve, som vi tager fra dyrene. Og det gør vi med sådan en tang her. Det er ligesom at få lavet hul i ørerne. Og ved at, når jeg trykker på tangen her, så skal man forestille sig et koøre her i midten, så bliver der kommet en lille prøve ned i røret, og den bliver undersøgt på et laboratorium. På firmaet Genoscans laboratorie, der også ligger på AU Forlum, bliver blodprøverne analyseret med henblik på at finde de bedste og sundeste avlsdyr alene ud fra deres kromosomer. Det er jo det specielt ved det, at i dag der bliver avlsdyrene udvalgt ved, at vi ser direkte på deres kromosomer. Og det gør, at vi kan få mere fremgang, og vi kan få sundere dyr. Før 2008 måtte man først vente på, at en avlstyr fik ca. 120 døtre, og derefter igen vente på at se, om de blev til sunde og højtydende malkekvæg. Populært sagt sparer genetisk selektion 5 år i avlsarbejdet, og forskere forventer ca. 50% større effektivitet. Den traditionelle avl har aldrig været forholdsvis effektiv, men vi regner med, at vi kan få en stor yderligere fremgang ved hjælp af de her teknologier. Og et groft skøn vil sige, at vi måske får 50% mere fremgang i kvægavlen, som følge af introduktionen af de her teknologier. Men ikke kun det. Vi får også en større del af den samlede fremgang på de sundhedsrelaterede egenskaber. Fordi det er der, hvor vi i forvejen har mindre information, der har vi mest at vinde. Genomisk selektion er også så småt begyndt at blive anvendt på andre produktionsdyr og planter. Og også her kan man forvente en langt mere effektiv landbrugsproduktion. Processen med at få den introduceret i svineavlen er langt fremskreden, og der er store projekter i gang med at få udbredt tilsvarende aktiviteter til andre arter herunder korn og græsarter. Det store spørgsmål er, om teknologien for alvor kan udbredes til resten af verden, og altså i sidste ende afhjælpe fødevaremanglen. Den kan udbredes til de lande, der har en infrastruktur, der tillader dem at gennemføre de her analyser. Vi har i vores forskergruppe et samarbejde med for eksempel Kina, Indien, Brasilien. Det er lande, der har en relativt velorganiseret struktur, hvor man kan implementere sådan nogle teknologier og udnytte den information avlsmæssigt. Den er værd at udbrede, fordi vi ved, at vi skal ernære rigtig, rigtig mange flere mennesker om ikke ret lang tid. Og vi skal frembringe den mad, vi skal spise, den mælk, vi skal drikke, mere effektivt for, at vi kan ernære hele den store befolkning, uden at vi smadrer kloden.